Jeg vil gerne fortælle lidt om vedvarende energi, og jeg vil rigtig gerne tage udgangspunkt i vandenergi. Først så vil jeg fortælle lidt om, hvad vandenergi er, og så vil jeg gerne fortælle lidt om, hvor meget der egentlig går til spilde af det. Og så vil jeg gerne fortælle lidt om mit forsøg, som er en rekonstruktion af et bølgeanlæg. Sidst fortæller jeg lidt om, hvad jeg har lært, og ikke en konklusion. Vandenergi er al den energi i vandet. I dag hører vi ikke så meget om vandenergi, men i fremtiden vil det helt sikkert have en stor betydning for os. Det er bevist, at i vandenergi er der 5 gange så meget energi som i vinden. Man har forudsagt, at om 5-20 år vil der være omkring 150 bølgeanlæg i Nordsøen. Hvis det kommer til at ske, vil det dække 15% af Danmarks energiforbrug. Det vil helt sikkert have en stor betydning for et land som Danmark. Jorden er dækket af 2/3 vand. Der går ufattelig meget energi i vandet til spilde. Man har næsten ingen metoder til at udvinde energien. Alene det vand, som bruges op på stranden, er værd til energiforbrug 4-5 gange. I gamle dage brugte man meget møller, som udvindte energien fra vandet til at mele korn om til mel med. Der er 3 nye teknologier på vej, nemlig vandmøller, vandturbiner og bølgeanlæg. Jeg tager udgangspunkt i bølgeanlæg, som vi vil se mere til i mit forsøg. Mit forsøg går ud på at fremvise fremtidens vedvarende energi ved hjælp af vand. Jeg vil vise, hvordan et bølgeanlæg fungerer. Jeg har lavet en lille model, som viser, hvordan et bølgeanlæg virker. Jeg har valgt at lave dette forsøg, for jeg synes, det var ærgerligt, at forskerne bag bølgeanlæg skulle ødelægge deres model af et bølgeanlæg. Og så fordi det var nok ikke særlig længe, før at nogle af de første af de 150 bølgeanlæg blev sat ud i Nordsøen. Man kan se, at proppene hopper op og ned, og det er det, som skaber energien. Energien vil blive samlet i et hus oven på propperne, hvor det derefter vil blive brugt til f.eks. husstande eller elbiler. Man ved ikke, hvilke konsekvenser det vil have for planter og dyrevelfærd i havene. Energien fra et bølgeanlæg kunne f.eks. bruges til at holde en fest. Jeg har lært en masse om, hvad vi gør for at skabe elektricitet nok til verdensforbrug og de vigtige vedvarende energikilder, vi har. Jeg har også lært meget om global opvarmning, f.eks. det drivhusgasser, som holder på varmen og smelter isen. Jeg har også lært meget om olie- og naturgasser og hvad vi gør i fremtiden for ikke at udvinde for mange drivhusgasser. Ja, og så har jeg lært, at man ikke skal brænde plastik med en ukrudtsbrænder. Det giver en ufattelig hovedpine, og man skal lade være med det. Ja, kids, don't do drugs.